Goddag og velkommen tilbage til Gamer.dk. Det er Frederik her. Vi spiller sgu ind på Gullet-serveren, og vi har fået samlet os en hær bestående af 4 mennesker, og vi skal fandme ned og slage den lortedrag der. Og så fik jeg fået bygget os en Ender farm, en Ender Pearl farm. Ja, det bliver sgu godt, Vi har samlet nogle af de hårdeste gutter på serveren. Nogle af de bedste PvP-mestre, nogle af de bedste bueskytter og nogle af de bedste swordfightere. Og til sammen er vi 4 klø. Ej. vi skal bare dræbe det lortedrag der. Er jeg også rigtig god det? Jo. Er de med? Ja. Han er også dig med armor. Malik han har ikke iron på. Men ja. Det bliver fandme godt. Okay. Du er 100 på vejen stadigvæk, ikke også? Hvad? 100 på vejen stadigvæk, ikke også? Så er det hvor vi skal bruge vores. Begynde at bruge vores. Ja. Okay. Bum. Ja, har du også en båd til os andre? Ja, kom. Nej, du er den eneste, der ikke har fået. Hvad? Ja, kom her nu. Kom. Den er oppe på overfladen. Sorry. Hvor var det sådan cirka henne? Det var noget under vandet. Jeg tror jeg kan se det. Jo, var det? Det var den. Er det den her? Jo, ja, det er den der. Den der. Så er vi her, hvor vi kom ned, som vi så i sidste episode. Klassisk. Ja, okay. Men ja, sidste gang, så var det lige ved at gå galt, hvis I ikke har set det. Hvis I ikke så det. Okay, jeg kan ikke huske, hvor fanden det var henne. Kommer de, eller hvad? Hvor kommer de ven hen? Nå, han har ikke det bedste, den bedste pickaxe. Jeg tror altså, det er den her vej, måske. Oj, fuck, hvor sejt. Jeg kan godt lige bruge lidt af de her bøger her. Det vidste jeg fandme ikke var her. Godt nok. Hvorhenne, cirka? Hvorhenne, når man kommer herfra, det gør? Nå, han er. Ja, okay. Perfekt. Sådan der. Okay. Hop i. Hop i! Boom! Ah. Kom her, bro! Okay. Først så skal vi
Vi snakker så virkelig. What the fuck? Oh my god. Allerede? Wow, what the fuck? De flækker mig gang 45, de her. De er egentlig ved at skabe efter mig 5 gange. Højere op i luften, mand. Okay, Nikolaj. For helvede, åh. Sådan der. Hvad? Ja. For helvede. Jeg kan overhovedet ikke ramme det lort, mand. Tak. Hvor meget har skrevet den der energy ring over? Ikke en skid. Nej, jeg har ikke noget energy ring. Okay. Vi skal vel... Hvordan fanden... Der. Nu rammer vi ind. Okay, jeg skal lige heale lidt, tror jeg. Jeg får ikke noget, jeg aldrig nakker ligesom mig, eller så. Så dør Nikolaj, det var fandme uheldigt. Jamen den kom, og så sagde det bare BUM! Og så fløj du. Jeg tror, at den kom og eksploderede eller andet. Jeg ved ikke lige. Så jeg kan kigge på de små satans. Motherfuckers. Det er derfor, jeg gav snebolde. De er bedre til at skrue med... Jamen, jeg flækkede en endermand ham derovre. Hvor mange mangler vi så? Dræb den. Den skadede mig ikke engang. Okay. Problemet er bare, at serveren den lagger sig, så jeg kan kun se en halvdel af gangen. Jeg ved ikke. Jeg tror jeg bygger mig op på sådan et tårn eller et eller andet. Kulan sidder bare derhjemme og er i gang med at lave sit armor om igen. Jeg kan ikke se den overhovedet. Ej, min bue! Jeg er så glad for min bue. Skal det lort bare dræbe det? Jeg kan ikke se det lort. Hvor meget har den over? Den bliver usynlig for mig, det er det der irriterende. Jo, prøv du lige at hoppe ud af serveren.
Nej, det lægger stadig. Bare kom på igen. Bare kom på igen. Godt nok, Malik. Han banker den over. Og jeg er ikke engang noget level. Kom så. Nej, lad være med det. Viser der mere server, der skal load. Hvad skal du tænke på? Hvad? Nå, nej, det lægger ikke. Jeg kan bare overhovedet ikke se det. Det er pisse irriterende. Prøv at se, det forsvinder fra mig nogle gange. Det er det der pisse irriterende, men... Altså, vi får den lidt efter lidt. Bare sådan hvor de andre slipper i foran. Ja. Nemlig. Men når I lige har styrt på det, så bare ikke på. Så stopper det. Jeg har ikke engang bedre forholdning. Jeg kan overhovedet ikke se den. Åh, G-udtryk. Ja. Åh, nogle pile. Hvor skal jeg? Kommer lige så tilbage. Jeg prøver lige at logge ud af ind af serveren. Det hjalp til at hjælpe bare en lille smule. Der. Og det er første gang Nikolaj han klarer de survival, så dør inden vi overhovedet er begyndt at skyde tårnene. Men vi dræber den er snart død om lidt. Den er snart færdig, Jeg lukker server. Se det på den lyse side, Gole. Nu skal du ikke arbejde så hårdt. Alt mit armor. Jeg aner ikke, hvor fuck det lort er henne. Det er pisse irriterende. Jeg står bare og skyder, og så nogle gange kan jeg se det, så var ramt på den. Hvad? Sådan der! Nej! Og jeg får så fucking meget XP! Think of that dump with a champions! Hvor XP ned til mig? Nej, det tror jeg ikke, Gullo. Du skal ikke være ved, Ja. Hold lidt på den. Nej. Jo. Nå, så, jamen, så ryger den hen i spawn, ikke også? Hold lidt på den. Er du sikker? Ja. Eller slå på den højt. Det er ikke, hvad man skal. Hold. Højre slå. Højre klik, så ryger den bare ud af... Nej. Er du 100 på det? Ja. Højre slå. Hvor? Højre eller slå det? Højre det... klik eller slå på den. Gør det nu. Hvorfor? Fordi så teleporter den væk, så skal du få 2 blokke nedenunder den. Så skal du tage en torch. Og så hvad hedder det? Ja. Jamen, vi kan også bare tage en piston her, og så... Nej, for jeg har ikke en pistol. Hvad? Hvordan vil du få en pistol? Vil jeg gå ned igennem her? Højre
højreklikker så på den nu. Hold. Tak, hvor var den her? Der. Så to nederblokker nederen. Og så sætter du en torch nederen. Så smager du den blok, den er på. Men godt, I har gode løber. Okay. Sådan der. Nå, jamen lad os komme tilbage så. Nå. Ej jo, selvfølgelig, jeg skal nok enchant din ting. Nå. Det var sgu alt for den her gang. Achievement get the end. Så får vi at se, hvem der har lavet spillet. Det var sgu hyggeligt. Så længe det varede, så er Minecraft sgu færdigt, så vi gennemførte det. Nej, der er masser at lave endnu. Vi skal jo ikke engang, vi er ikke engang kvart i gang med den her server her. Men jeg håber selvfølgelig, I nåede det. Det var Gamer.dk her, og Nikolaj han sidder her og ser lidt mut ud. Er det noget, du vil sige til alle seerne, Gunnar? Kom, sig nu. Det spil. Ja. I see the player you mean. Frederik Hammy. Yes, take care. It's a high level now, I can. Nå, vi ses.